Mens du venter på dit barn, kan du se vores film med budskabet for vores kastemaskine. Filmen er tilegnet voksne, da der indgår voldelige scener. God fornøjelse. Hey, vent et øjeblik. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er jeres barn på vej over for at prøve vores kastemaskine. Er det ikke rigtigt? Det er ikke engang, hvis det er rigtigt. Nej, men du ved jo godt, at jeg ikke kan se, når du står og nikker. Jeg vil bare gerne fortælle dig noget alligevel. Vores kastemaskine er ikke som de fleste andre. Vores kastemaskine har nemlig 2 kastearme. Det har den, fordi nogle gange får man en belønning, og andre gange får man en lille. Det har vi valgt at gøre, da mange børn har tendens til altid at forvente en belønning. Det synes vi er forkert, og derfor har vi valgt at lave vores kastemaskine. Grunden til, at vi valgte at gøre det med denne risiko, er, at vi vil prøve at vise dit barn, at man ikke altid får det, som man forventer. At vi synes, at børn nu til dags bliver forkælet i hovedet og røv. If you know what I mean. Nej, spøjs til side. Men pointen er at vise børn, hvordan det virkelige liv fungerer, og om at give deres forældre et indblik i, hvordan vores maskine fungerer. Tak fordi I lyttede. Og have en god dag. Blødbollekasser på mit lår. 20 boller i min mund. Bliver du ved, så bliver du rå.